Hold da kæft. Nej. Hvor satan. Nej, det var det, jeg drømte, Flemming. Og det er så lys op, det var flot. Hold da kæft. Flise. Så det er ikke flise, de har taget. Nej. Det er helt nyt. Det er fandme. Hold kæft. Det ser godt nok lækkert ud. Hold kæft. Ja, jeg sagde til mor, hun godt spurgte. Er det i orden? Ja. Så sig lige til Steffen, at det er i orden. Hold da Ved du kæft. hvad? Prøv at se, hvad er det? Sig lige til Steffen, det er i orden. Steffen.